Nemmere på den anden side, tror jeg. Så kan du se det. Her på. Det er heller ikke alle, der går lige godt i motoren. Cirka der, og ikke for langt op. Nej. Et lille stykke tilbage, ja. Ja. Okay. Nu, den her, den holder den ud. Ja. De næste to, det er bare nogle blindskruer. De huller bruger vi, når der er bagarmen. Nå, det er derfor, ikke andet? Nej. Nå. Og det, sådan har det jo altid været, ikke? Okay. Og det er kun blindskruer, dem her. Ja, det er jo ikke fordi, de er kønne, de sidder og strider der, men sådan er det. Sådan er den lavet. Man kunne have lavet dem sort. Det var det jo før, dengang vi havde 4-4, ikke? Ja. Vi maler lige her, når vi er færdige. Nå, nå. Ja, ja. Altså, der er ikke nogen, der er helt gange. De har ikke slået stoppet til ude ved... Det her, så er det så vigtigt. Ikke? Så har jeg sådan en her, jeg kan dreje den med. Ikke? Ja. Det, der så er lidt af vigtigt her, ikke? Det er jo, at den her pilol, den kommer ind på det flade stykke af den der, ikke? Også se der, du kommer for langt ind, nogen for langt ind. Det der, nu fik jeg den drejet rundt, så den er helt ind på det flade. Og så kan man spænde. Og nu holder den, ikke? Ja. Ja. Så retter vi lige til. Jeg trækker lidt ned i den her. Et lille hul der.